Med nogle mulige løsninger af iltsvind, og det kunne blandt andet være mindre gødning, og så mindre af det her gylde, altså færre dyr, og vi skal spise mindre kød, og det vil sige, at der heller ikke, mindre våde enge, at vi ikke dyrker så tæt på vand, fordi at hvis landmænd ikke gøder tæt på vandløbet og vand, så kommer der ikke så mange næringsstoffer og kvælstoffer, som gør, at det ligesom forurener mindre. Og det kan man også se ved det her kredsløb, at det er ligesom gødningen, vi skal gøre noget ved, fordi at for eksempel så bliver der jo også fordampet en hel masse, så kommer der gas, kommer fra det her gylde, og det er derfor, det lugter, og så kommer det over, og så hele vejen herover, og så kommer der så gødningsstoffer med regn i, og det kan så gøre, at det kommer ned i vandet og forurener helt vildt meget. Så det er det her gødning, hvor at landmændene måske har en vigtig rolle for at prøve at gøre det mere bæredygtigt. Det tror jeg egentlig var det, jeg havde for den her video.